og velkommen til You Never Need Alone, episode 10. Det er jo sådan lidt en jubilæumsudgave, kan man sige så. 10 episoder er det blevet til. Velkommen her til Ærø, hvor jeg bor, og hvorfra jeg laver den her lille kanal. Jeg strikker rigtig meget, og så arrangerer jeg jo strikke-retreats her til øen, eller strikke-weekender. Blandt andet er der lige kommet sådan en juleweekend på den sidste weekend i november, 24. til 26. november, hvor Louise Klint kommer ned og laver en workshop, og hvor der bliver julemarked. Eller der er julemarked her i Ærøskøbing, og så kan man bruge tid på det og på at strikke, og så er der workshops og alt muligt andet hyggeligt strikke-relateret. En masse strikketid bliver det i hvert fald til. Så kig ind på hjemmesiden www.youneverneedalone.dk, så kan du se meget mere og bestille plads. Og til sidst i programmet vil jeg også lige vise noget af det, der bliver udloddet i vores strikkebanko. Det bliver så til oktober-retreatet, hvor der stadigvæk er nogle pladser, hvis man vil kan bo på et andet bed and breakfast her i byen eller ude på øen, så vil jeg rigtig gerne hjælpe med at booke det, men det står der også meget mere om inde på hjemmesiden, så kig ind, hvis du har lyst til at strikke med andre. Og vær med til skønne workshops, og i oktober er det Dorte Bak, der kommer og laver intarsia-workshops, og Fie fra Fie Strik herovre, en af vores lokale strikkebutikker. Og hun er simpelthen så sjov og en mega god formidler, så det kan I godt glæde jer til. Yes, det er lidt mørkere i dag, end det har været. Det er egentlig okay, når man skal sidde herinde blandt alt det her uld. Så skål i kaffe. Jeg har rigtig fået gang i mit strik her efter sommerferien og efter sidste episode. Så jeg har fået bestilt en masse garn, som jeg vil snakke lidt om, og jeg har fået færdiggjort nogle projekter, som jeg vil vise jer. Og så vil jeg lige vise jer den her min lille strikkedagbog, som jeg blev meget inspireret. Jeg så The Dream Knitter her på YouTube også. Ellen, som har en meget tyk og udførlig strikkedagbog, hvor jeg lige pludselig kunne se, at det giver jo totalt meget mening, for jeg kan jo ikke huske, hvad jeg startede på, jeg kan ikke huske, hvad pind, jeg kan ikke huske noget som helst. Så nu har jeg lavet sådan en lille strikkedagbog her, som kan hjælpe mig lidt til at huske, hvad det er, jeg laver. Så jeg tager lidt noter og lidt garnprøver og husker at sætte de her banderoler eller labels ind, så jeg kan finde farven igen. Og måske, jeg ved det ikke, bestille mere hjem, eller ved om det er den samme, jeg har fået fat i, hvis jeg finder noget i skabet af en eller anden garntype. Jeg tror, det bliver meget godt til sådan lige at hjælpe min hukommelse lidt på vej. Jeg tror, jeg kan huske det hele, når jeg starter, og jeg kan jo ikke huske noget som helst. Så det første, der er på den første side i min strikkedagbog, det er en sweater fra My Favorite Things Knitwear, sweater number one. Og den begyndte jeg på 1. september, og den blev færdig den 23. september. Den er let strikket, og jeg begyndte egentlig på den, fordi jeg skulle med min datter på lejrskole, og så tænkte jeg, der bliver der en masse pauser, og der skulle jeg have et eller andet at lave imellem. Jeg skulle stå sådan i gulerødder til alle de her unger. Så det skulle være noget, der var let, noget jeg ikke sådan skulle tænke eller tælle til. Så derfor så gik jeg i gang med den, og den er blevet færdig. Sådan her ser den ud. Og den er altså super dejlig og god at have på. God og varm. Den er lige. Jeg valgte at lave ribben hernede, ved ærmen, eller ved håndledene, ensfarvet gul, for at der lige skulle være lidt, at den ikke bare skulle være helt ensfarvet. Det synes jeg måske blev lidt kedeligt. Så den kom til at se sådan her ud.
Og den er jeg rigtig glad for. Manchetterne her er i drejet ret, en drejet ret og en vrang. Og ellers så er det på pin 6 og 4,5, og det samme også med vrang og drejet ret her i halsen. Og så ellers bare raglan udtagninger. Og det er sådan en, den er nem at have på, den er ikke for tyk. Til nu de her overgangsperioder, den er ikke for tyk, og den er ikke for varm, og den er heller ikke, den er dejlig lige at have på, hvis man trænger til lidt ekstra. Og den bliver jo egentlig, den bliver strikket i de her 2 farver. Sådan en, lidt fersknagtig, og så en gul. Og den gav altså den her ret fine kombination. Jeg synes, den er sådan lidt efterår gylden. Og så alligevel lidt solskin med de gule manchetter der. Så ja, let og lækker. Den er strikket på pin 4,5 i rib. Og pin 6. Det kan jeg jo se nu her i min dagbog. Det er 150 gram Tilia fra Pilcolana, og det er så i farven 341 og farven 196. Jeg blev så nødt til, eller det var fordi at jeg valgte at lave manchetterne i ensfarvet gul, der manglede jeg simpelthen 2 omgange til sidst, men heldigvis havde jeg lige en rest af noget andet gult, som jeg så kunne bruge. Det kan man ikke se, så det må have været nogenlunde samme farve. Det var i hvert fald også købt samme sted, men derfor er der jo ingen garanti for det samme indfarvningslot. Men det fungerede fint. Så det skal man bare lige være opmærksom på, hvis man laver den ændring. Ellers så passer garnmængden 150 gram for den her størrelse medium rigtig, rigtig fint. Så det var mit første afsluttede projekt, og den er dejlig at strikke. Det går nemt, og især når man, der er jo bare udtændinger på hver anden pind, og så ellers bare derudad. Så det er sådan et rigtig godt snakketøj, kan man sige, hvor man bare drøner det ud af, og pin 6, der går det jo bare i fuld galop. Så det er dejligt. Så har jeg også fået afsluttet, dem har jeg så ikke her, fordi det var en gave til min veninde. Hun har tit strikket tørklæder og vanter og sådan noget til mig, så jeg tænkte, at nu er hun fødselsdag, så nu skulle hun have et par strømper eller et par sokker. Så det var, der lavede jeg viste dem i sidste episode, og det var i lyseblå og gul, og så sådan en selvstribende, til skaft, og de blev altså også rigtig pæne, og hun er blevet glad for dem. Så det er jo dejligt, når man giver noget, og hun kunne passe dem, ikke mindst. det var også meget godt. Men jeg er jo blevet vild med at strikke sokker, så jeg har altid lige et par sokker på pindene, fordi igen, det er ret dejligt og nemt, og nu kan jeg lige, vi er ved det, jeg fandt bare nede i Netto, der var, jeg ved ikke, jeg tror egentlig kvaliteten er okay, det er 75% uld, og så 25% forstærkning, og det er i det her selvstribende, og det er bare nemt at strikke i, og der var i alle mulige farver, og så kan man jo strikke et par sokker for en 20'er. Det synes jeg er lidt hyggeligt. Så fandt jeg også det var i genbrugen, der fandt jeg også noget tykt sokkegarn her. Det er, eller nej, ved du hvad, det her er det faktisk ikke, fordi der er ikke noget forstærkning i. Men det er også 100% uld, men jeg tænkte egentlig at strikke et par tykke sokker i dem, fordi der var simpelthen 2 poser med 6 nøgler i hver for 45 kroner stykket. Så putter jeg det lige i fryseren for at være 100% sikker på, at der ikke var mølle eller et eller andet ubehageligt i. Så det har lige ligget i fryseren, og nu er det så klar til at blive omdannet til sokker. Og jeg kommer tilbage til sokker, fordi jeg er ikke færdig med det. Men
jeg vil også lige fortælle jer lidt om det her tørklæde, jeg har på. Det er Nova Scarf, som er lavet, det er en opskrift fra Not Perfect Knit, en kvinde, der bor på Samsø og laver de her opskrifter. Det er sådan et her med en lille tungekant herude på den ene side, og så I-cord i den anden side. Og det er virkelig fedt at strikke, fordi man behøver ikke at sidde og kigge på opskriften, fordi der er ligesom sådan en sektion, hvor man tager ud, og så er der en middagssektion, hvor det bare er der ud af, og så til sidst tager man jo så selvfølgelig ind igen. Og det der er det, at man ligesom, man kan se, okay, så nu er der 3 huller i hulmønstret, så skal man lige lukke 2 masker af, og tage en ind, og så fortsætter man bare, og der er I-cord her i den ene side, så man kan travle op og få det pænt igen, hvis man har strikket forkert. Så det er jeg virkelig, det er jeg glad for. Det bliver ikke det sidste, jeg har lavet af dem her, og min datter Ingeborg er heldigvis mega glad for det. Jeg fik lige lov til at låne det i dag, så jeg lige kunne vise jer det. Fordi ellers så har hun haft det på i skole. Og det er jo ret skønt lige nu, hvor det er sådan en overgangsperiode, hvor man lige trænger til lidt i halsen, uden at det sådan er den helt store tykke sweater. Så det er ret fedt. Og det er strikket i lang yarns cashmere. Og det var faktisk noget garn Ingeborg fik i gave fra Fie Strik her på Ærø, fordi hun havde hjulpet hende med at bære noget garn frem og tilbage til mit strikkeretreat sidste gang i marts, hvor Fie havde en strikke-workshop, hvor man så også kunne købe ekstra garn, hvis man havde lyst til det. Og der havde Ingeborg hjulpet hende med at bære, så hun fik 2 nøgler af det her. Og der gik til det her skarf, der gik altså ikke, altså det her cashmere, som 25 gram har en løbelængde på 115 meter. Der gik der lidt over 25 gram. Det er ikke meget, jeg har brugt af det andet nøgle her, men så jeg ved, det kan, hvis man lige er lidt opmærksom, så kan det nok laves på et nøgle, 25 gram. Det er strikket på pind 4, og det tog 2 dage, eller 2 aftener. Det var virkelig hurtigt og dejligt strikket. Det kan jeg bare varmt anbefale. Så et cashmere tørklæde Nova Scarf fra Not Perfect Knit. Men det her, det er faktisk nær perfekt, synes jeg. Det var dejligt nemt at strikke, og dejligt at have på. Så ja. Så er jeg i gang med endnu et par sokker. Det var jo fordi, at Amrit Strik i Valby havde udsalg på, udsalg hedder det vel, på strømpegarn. Så, og jeg synes, det er så fedt at have et par strømper på pindene, fordi at det er sådan noget, jeg kan lave uden at skulle tænke så meget over det, og man bare kan se tv eller snakke med andre mennesker. Man skal ikke være helt fordybet i en eller anden svær opskrift. Så det er virkelig dejligt. Så jeg har gang i røg den lige ud her. Jeg har gang i de her sokker. Det må jeg lige fikse bagefter. Hvor jeg bare sådan prøver at strikke det her mønster. Jeg så det hos... jeg ved ikke, om det var det her. Det er ikke præcis det her mønster, fordi det var bare sådan... Jeg så det hos
Mikkel Isaksen på Instagram, hvor han havde strikket nogle strømper til sin farfar. Og det var sådan noget med nogle sådan afkortede striber, og det synes jeg så ret fint ud. Så nu strikker jeg bare sådan lidt, som jeg husker mønstret var her i skaftet, til min søn, som har bestilt et par. Jeg ved godt nok ikke, altså jeg må lige se, om de bliver for små, eller om, fordi han ville egentlig gerne have med rib i skaftet, men det prøvede jeg, og det så bare ikke særlig pænt ud. Så nu må jeg lige se, om jeg gemmer dem her lidt, og så laver nogle med rib i skaftet, eller jeg fortsætter, og så laver rib i foden, og ser om han vil have dem. Ellers er der nok nogle andre, der gerne vil. Ellers så går jeg bare stille med dem. Det er jo også det, der er så skønt. Og det er det her, som Amrit skriver inde på sin hjemmeside der, altså det er et gammelt firma. Det kan man næsten se på den her label. Der har ikke været en eller anden fancy grafiker indover, fordi det ligner noget fra 70'erne. Og det er jo et gammelt garnfirma, Frølich Wolle. Og det er, så får man sådan en lille, forstærkning med til hæl og tå, man kan strikke ind sammen med, som så gør det ekstra holdbart, der hvor man lige slider, eller man slider mest. Så det her, det er de 3 farver, jeg er i gang med til de her sokker til min søn, som er dem her. Og det er egentlig, altså det er 60 masker, jeg slår op på pind 2, og så kører der ud af, indtil jeg når til hælen, og den kan jeg næsten udenad efterhånden. Og ellers så er det sådan en, altså det er simpelthen sådan en grundopskrift. Jeg tror bare, jeg har søgt på nettet grundopskrift på sokker, strømper, og så kom den op. Måske det er fra håndarbejdets fremme, eller alt, eller et eller andet. Det er i hvert fald en, der ligger gratis på nettet. Og der har jeg så bare strikket efterhånden så mange, så jeg kan den udenad. Og han prøvede de sokker, jeg har strikket til mig selv, som jeg viste i sidste episode, og dem kunne godt passe, så jeg tænkte, jeg gør det igen. Men jeg ved ikke, om jeg er ved at begå den samme fejl, fordi det jo er 2-farvet strik her, og det bliver lidt strammere på grund af bagsiden, at man hiver garnet med over. Så jeg ved ikke, om de ender med at blive for små, men så kan det være, at jeg selv kan passe dem. Det må jeg lige se. Det må komme an på en prøve. Men altså, der var mega meget fedt strømpegarn. Der var også noget selvstribende, og så var der, jeg købte også det her. Altså, fordi jeg tænker jo, nu begynder jeg jo at tænke julegaver. og der tænker jeg enten et lille tørklæde, eller et par strømper kunne være rart at give. Og der var udsalg hos Amrit. Og jeg købte også det her, som også er Rauma Garn Vandre. Og det var faktisk for at lave sådan et par vandresokker til nogle af dem, som også kan lide at gå, ligesom jeg selv virkelig godt kan lide at gå de der lidt lange ture, og der er det jo fantastisk med uldsokker. Så nu er der både til en lidt tyndere udgave, og så til de her lidt tykkere sokker. Så det bliver godt, og det er det, jeg har på pindene lige nu. Det passer ikke helt. Jeg har været ved at lave strikkeprøve også til i det her garn for Dorte Bak, fordi at jeg gik i gang i går med at teststrikke, eller lave strikkeprøver, lave de indledende øvelser. Nu må jeg jo hellere, når nu jeg skal strikke for en anden, så bliver jeg nødt til at gøre det ordentligt. Så jeg har lavet strikkeprøver til Sakura huen for Dorte Bak, som er en mega sød hue med hulmønster i. Og der har jeg bestilt sådan en Brandy hedder den, og det hedder Cash Sock Chunky fra Gepard Garn, og det virker så lækkert og blødt. Der skal jeg teststrikke den her hue, så der kan jeg vise jer noget mere næste gang.
Så jeg har fået det her garn, det skal jeg lige sige, det er reklame, for jeg har fået det til teststrik. Og jeg har fået sådan en mega fin lille strikkemarkør også, som jeg skal bruge, når jeg skal strikke den her hue. Så mere om det næste gang, fordi der ved jeg, at jeg har lidt mere at vise. Og så vil jeg lige fortælle jer om, alle de her sokker, det er jo også, altså inde ved Dorte Bak der viser hun jo også, hun taler meget om Soktober, altså oktober måned, hvor vi strikker sokker, og hvor man ligesom kan hashtagge Soktober på Instagram, så vi kan se og blive inspireret af hinanden. Så det glæder jeg mig til. Jeg er allerede ved at varme op og klar til at være med der. Og en anden ting, jeg skal være med i oktober, det starter 5. oktober, det er jo Steve West Knit, som har sådan en knit-along Geo Gradient, et sjal, hvor man har fået ligesom først de forberedende, indledende øvelser til det her sjal, hvor man får opskriften over 4, tilsendt over 4 uger, det starter den 5. oktober, hvor man så skal lave et sjal, der ligesom skal graduere, og det bliver åbenbart i sådan mere geometrisk, sådan som jeg har forstået det. Og der har jeg valgt det her garn, som jeg lige vil vise jer. Mit sjal bliver i de her, man skal vælge 4 farver, og det bliver de her 4, som jeg kommer til at strikke i. Og man skal starte i den lyseste tone i de 4 garner, man har valgt, og så ende i den mørke. Og det her, det bliver mine valg, og det er noget garn fra, jeg fandt på Instagram, fandt jeg dem, og de hedder Retrosaria. Jeg skriver det også lige hernede. Retrosaria. I kan måske se det der. Og det er en butik i Portugal, i Lissabon, som går meget op i at bevare de gamle forarter og de gamle uldtyper, og går meget op i bæredygtighed og dyrevelfærd osv. Det synes jeg var meget tiltalende. Så jeg blev fristet af det her kit. Altså de har lavet virkelig mange smukke kits, der ligger derinde, lige præcis til den her knit-along med Steve West. Så jeg kan virkelig anbefale at gå ind og kigge på det. Der var rigtig mange lækre ting. Men nu mit valg faldt på de her farver, fordi at jeg tænkte, at det kunne være lækkert at have ud over min vinterfrakke, som er sådan lidt, det er sådan en gammel vintage kameluldsfrakke, som sjovt nok er kameluldsfarvet, sådan brunlig, lysebrun, og der tænkte jeg, at den her kunne være fin nok. Men for ikke at det hele blev sådan tone i tone, så synes jeg også, det var lidt fedt, at der var den her lidt brændte gule med os. Så jeg er spændt på at se, hvad det er, vi skal strikke. Jeg fik det her garn i går, så jeg har ikke nået at lave strikkeprøven. Man skal lave en strikkeprøve i ret riller, og i de her gradueringer. Så jeg er lidt spændt på det. Eller jeg er faktisk mega spændt på det. Jeg er også mega spændt på, om jeg kan nå at få strikket det, jeg skal per uge. Men ellers så må jeg bare tage det i mit eget tempo, fordi stress, man skal jo ikke stresse over strik, eller strik skal jo ikke være stressende. Det synes jeg, det er ret vigtigt, at det er i et behageligt og et godt tempo, så man ikke får ondt i armen og bliver stresset over det. Så det er lidt det, jeg forhåbentlig kan vise jer lidt mere af i næste episode.
Så vil jeg også lige vise jer, fordi her, da jeg modtog det her teststrikgarn fra Dorte Bak, som jo har en YouTube-kanal, som sjovt nok hedder Dorte Bak, hvor hun viser alt muligt fra sit garn, og hun laver de fineste strikkeopskrifter osv., så jeg virkelig anbefaler at gå ind og kigge. Der er også nogle hjælpevideoer, og hun har garnbutik på Amagerbrogade, hvor hun sælger blandt andet det her, som I kan se. Butikken hedder Garn og Dorte Bak, og hun laver det her håndfarvede garn hjemme på sit eget værksted, og det er så fint. Altså det her, det er silk mohair, super kit mohair, og så 77% og så 23% silke, og det er 350 meter per 50 gram, og det her, det hedder Pink Pop, og det er da virkelig super, super fint, og ja, virkelig sådan noget, man bliver glad af, fordi der er så meget knald på farverne. Det her, det modtog jeg sammen med teststrik til blandt mere andet, som jeg vil vise jer nu, til gevinster til mit strikkebanko her i oktober måned på strikkeretreatet på pension 44 i Vestergade her i Ørskøbing, hvor der jo kommer mange super glade strikker og skal strikke sammen og være med til workshops og forskellige workshops og forskellige strikkeaktiviteter. Vi skal ud på Vester Strand og sidde og strikke i de ikoniske badehuse derude, og vi skal rundt i byen og kigge op til Ghana og se på garn, og så skal vi jo have det her strikkebanko, hvor efter vi har spist aftensmad den første aften, så bliver der shaket cocktails, og så går vi i gang med det her sindsoprivende bankospil, som er fuldstændig som i gamle dage, men hvor man så vinder gevinster, som er garn og strikkerelateret. Så det er mega fedt. Det var skide sjovt sidste gang, så det håber jeg også, det bliver den her gang. Noget af det, man også kan vinde, det er Lamana, som er den her, det her rigtig lækre tynde garn, som er 50 gram og som løber 400 meter, og det er alpaka, og sådan en, det er lidt svært at fange her, men det er sådan en rigtig fin ferskenfarvet og super blødt alpaka uld. Så det kommer også i gevinstposen, sammen, eller ikke sammen med, men også med det her fantastiske glittergarn. Jeg har sådan en drøm om at gå i gang med en af Lærke Bakkers modeller, hvor man skal have alt muligt forskelligt i, og der tænker jeg bare, den her kunne jo være mega fed som en stribe i sådan en Lærke Bakker model, eller hvis man strikker en taske, eller kant på et tørklæde, eller et eller andet. Der er simpelthen der er glitter og paljetter, så det kan jo simpelthen ikke blive mere festligt end det. Og det bliver altså også en gevinst til strikkebanko. Og så er der det her bamboo garn, som også er vildt lækker. 50% bomuld og 50% bambus, som er virkelig blødt. Og det tror jeg også bare, altså en sommertop, eller nogle af de her lidt lettere tørklæder, eller et eller andet, kunne bare være super flot i det her. Den ser mere rød ud på skærmen, tror jeg. Den er sådan mere over i, måske sådan, ja, jeg ved ikke helt hvad, men den er ikke så hissig rød, som man kan se den her på skærmen. Mere over i noget pink, orange måske. Men det er også en gevinst til strikkebankoet der. Og hvis du har fået lyst til at komme med på sådan et strikke-retreat, så gå ind og kig på min hjemmeside, You Never Knit Alone. Der er også et til marts med hønsestrik, og der kommer flere aktiviteter på, flere events. Så hold øje derinde, og så kunne det være mega hyggeligt at være sammen med dig her på Ærø
i smukke omgivelser med masser af uld, hygge og strik. Så jeg tror, jeg vil lade det være ordene for den her 10. episode. Tak fordi du kigger med. Tak fordi du abonnerer, og tak fordi du kommenterer. Det er dejligt at vide, I er derude. Så er det bare tilbage på pindene, og rigtig god fornøjelse. Vi ses!